Så, kære venner, så er vi klar. Og som I kan se, så har jeg altså taget leve med. Ja, ja. Og han skal jo også luftes lidt en gang imellem. Hvad så? Er I friske? Ja! Jeg kan høre jer fem her foran. Hvad med I andre? Er I ikke friske? Skal vi prøve en gang til? Er I friske? Ja! Åh, det var dejligt. Det var dejligt. Ja, men vi er også friske. Vi har kørt fra... vi var i Herlev i går og landede lige i Knudshoved, og så kommer vi derfra i dag. Og så vil jeg lige sige, sådan lige for at gøre det helt tydeligt, at vi har tid bagefter til autografer og fotos. Men når vi har det andet sæt kl. 15, har vi desværre ikke tid bagefter, fordi så skal vi skylde os videre til Ansager, og der er delen med godt nok langt dernede. Ja, ja, men sådan er det. Det er dejligt, det er dejligt at komme ud og se så mange søde, unge, dejlige mennesker. Ja, var det godt at se jer. Der er en ting, der ikke har stået i aviserne, har jeg set. Det er, at vi har jo også et kor. Det er der ikke nogen af jer, der har fået at vide, hva'? Så I kommer her uden at få at vide, at I er vores kor. Ja, skal I give hinanden en hånd, hva'? Kom så. I er vores kor. Åh, oh, det er dejligt. Så jeg håber, I gider at synge rigtig godt med. Og vi starter med et lille nummer, der handler om en juledamper. Og desværre så havde vi ikke plads til alle julene i vores bandbus. Så I er nødt til at hjælpe os med julene på juledamperen. Og de ser sådan her ud. Er I med på det? Sådan her. Ja, nemlig. Og så sejler vi op og ned og bølger. Og skulle I nu stå med et eller andet i hånden? Det kan være en øl eller en kæreste eller en mobiltelefon. Så kan I bare bruge den ene hånd. Det er bare helt i orden. I skal bare huske at synge med. Vi skal have Proud Mary. Thank you.
skal I have. Og tak for hjælpen. Det var dejligt. Se, hvem bor på den der juledamper? Ja, det gør hende der gemmen, der bor nede ved havnen. Der er nok nødt til lige at advare jer. Der vil forekomme temmelig stærke scener i det nummer her. Så jeg ved ikke, om der er nogen, der skal lukke øjnene. Ja. Nu er I i hvert fald advaret. Skal vi snuppe hende der gemmen? Der løb skrigende væk. Ja, det er da meget godt gået. Og en, der ser meget assineret ud. Nå. Jeg har forstået på det hele, at Leo har valgt, at nu skal vi have en sang for sommer 69. Men Leo, vi har et lille problem. Jeg tror, de her unge mennesker her er alt for unge til at huske sommer 69. Ja, nej, ja, jo, nej, da, nej. Nej, det, jeg har hørt noget om far og mor og snakket noget om, at sommeren den minder rigtig meget om den, vi har i år. Det siger Brian Adams i hvert fald. Summer of 16, nej. Smile real high.
skal I have. Tusind tak. Ja, det er rigtigt. Kære venner, jeg vil gerne lige have lov at præsentere jer lidt for vores trommeslager. Se, faktisk har han spillet sammen med os siden år 2000, så lidt til og fra, og så her for nogle år siden, der blev vi enige om alt det der med, at så kunne vi få som due og tre mand og fire mand og fem mand, det var så besværligt. Så i de sidste 11 år har vi været en trio. Ja, tænk så, 11 år har Thomas Ehrenreich på trommer! Ej, det er en god løn, du får i dag, Thomas. Skal han ikke lige have nogle drikkepenge? Kom så! Er det den eneste løn, han får? Ja, ja. Hvad siger du, Leo? Okay, okay. Så siger Leo, at nu skal vi ud og kigge lidt på øer. Vi har hørt noget om, der stadigvæk findes øde øer. Ved du hvad, Leo? Jeg er faktisk ikke helt sikker, fordi den sidste ø... Vi fandt, der stod Rasmus Sebak derinde på øen. Skal vi have noget ø? Ja! Det føles lidt som om, men livet er en test. Og hvis du kun føler modstand på min vej, ved du, jeg stiller op med i mit band og holder fest. Fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Er du uden hostel, har du fået dit hjerte knust. Vil jeg blive trosten pæn og mod sin vej. Følg, kan du vælge det hele og få en sus. Fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Ja, ja, jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Det er hvis vi slår det lige. Der står vi her og vi vil langt om længe. Det sagde dig om mig. Ja, det sagde dig om mig. Gik du ud i verden, men kom for langt væk hjemmefra. Savner du København og sommerregn? Siger jeg, du er helt perfekt som det pølgerne. Ja, jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Vågner du op en morgen og har ondt i selvtillid, så er du og dyrer dig blind på den mindste fejl. Ser jeg, at du er helt perfekt som du er, det skal du vide. For jeg ved, at du vil sige det samme til mig. Ja, du vil lyve, og du vil sige det samme til mig. Det er hvis vi stør det lige på en ø. Det er hvis vi går hen i den til dagens ly. Så vil jeg være det ved dig. Der står vi her, baby, langt om længe. Du sagde dig om mig. Ja, du sagde dig om mig. Du spurgte mig en gang, at hvis jeg fik tre ting med på en øde ø, hvad vil jeg så vælge? Og jeg har tænkt over det, og skal jeg være helt ærlig, jeg er fuldstændig ligeglad med de to andre ting. Jeg vil bare have jer alle sammen med. Det er hvis vi går ned.
det skal I vil gå hen på os. Stig imod alle os. Nu står vi her og det er langt om livet. En sted der er mig. Ja, og tusind tak for hjælpen. Ja, se jer. Det nummer, vi skal have nu, der ved jeg, at alle kan synge med. Ja, ja, okay, det kunne jo godt være, at der var en enkelt tysker eller et eller andet. Det er ikke sikkert, at han kender John Mogensen. Men jeg er sikker på, at alle andre kender John Mogensen. Så jeg vil gerne have, at I synger rigtig godt med på Så længe jeg lever. Også er det sidste nummer inden pausen. Og som jeg fortalte jer i starten, så nu her i pausen, der har vi tid til at skrive autografer. Og hvis der er nogen, der har lyst til en fotos, så tager vi også sådan en. Vi har også nogle små kort på med, som er ganske gratis, som I kan få en lille autograf på. Men jeg vil nok indrømme, at vi vil meget, meget hellere skrive på jeres smukke kroppe. Yeah. For dem af jer,
jer, som ikke er sommerudige, så vil jeg gerne skrive på den ene arm, og så tager Leo den anden arm, og så skriver Thomas lige midt i panden. For dem af jer, som er lidt mere modige, så skriver jeg på det ene bryst, og Leo på det andet bryst, og Thomas lige midt i panden. Oh, hej, hej. Nice. Ja. Og for dem af jer, som er rigtig modige, der skriver jeg på den ene balle, og Leo på den anden balle, og Thomas lige midt imellem. Ah! Skal bare huske at holde rigtig godt fat i tusen. Oh, ja. Vi har godt nok mistet mange tusser på det konto. Og i det her nummer her, der har Thomas en kæmpe, rigtig, rigtig fed trommesolo i Bad Moon Rising. Jo.
tak skal I have. Kære venner, jeg håber, vi ses igen kl. 15. Men jeg håber også, I har lyst til en lille autograf. Ja, kan I have det godt så længe?